op og lige rejse den her op igen. Og den har så været en t-shirt. Men det gør det hver gang, at man pludselig river det nogle andre ting ned og så. Og det kan selvfølgelig ikke gøre hele tiden. Man kan bare smide sine ting ud. Det er lige fat i de der ting, der er bag i her. Og lige ret. Stop. Så den er i, det var den ene stak her. Ja, så står den der, og så står den selvfølgelig i vejen næste gang, man kommer med nogle ting. Må lige flytte det igen. Nu skal jeg nu have det varmt, nu skal vi lige have min trøje. Så, men altså den her stak er ikke færdig, så slet ikke der er noget endnu. Men jeg kan lige starte med at få nyt. De her kasser er reserveret. Du ser, alting er altid i vejen, når man har mange ting. Så den her stak er tom. De her kasser er reserveret til køkkengrej, de her. Så er der ikke nogen, men det må vi lige tjekke. Må lige tjekke, hvad der er. Men nu er nødt til at stille ved kamera. Fordi jeg kan ikke med en hånd gøre alle de ting. Så de her kasser er sådan set tomme. Ja, det er tomme kasser, jeg har. Kan jeg tage det til side. Så men med de her færdige, altså det, man kan bare flytte dem rundt, så man kan også bare starte med at tage det her ud på sættet. Se, nu træder jeg på noget skarpt her. Det var så heldigvis Lego. Det kunne sagtens have været glasskov. Så lad os lige få det her ud på sættet. Nu må vi stille den derhen. Så stiller dem lige der. Det er så mit streamlyskøkken og computerprocessor, frimærksamling. Noget tegnesæt, dubletter. Den her er ikke fyldt endnu, men det er så nogle køkkenting. Og det her, det skal ned i et eller andet. Den der er faktisk skadet af 1500 kroner på eller sådan. Altså, da jeg prøvede at solgte den, det skulle være sådan en ample fra 1880'erne. Men det ligner sådan noget på 1960'erne i Marokko. Det ligner sådan noget, man har købt på ferierejse i Marokko i 1960'erne. Noget Marokko-messing. Det kan også godt være sådan noget der. Ja, det er sådan en lampe, man putter sterillys i. Så jeg er garanteret blevet snydt. Ej, det ligner ikke noget, der er 140 år gammel. Så man skal være med at købe sådan op, fordi de snyder en af dem, som sælger sådan nogle ting. Så de bliver opdaget og bliver taget i det, så siger jeg, åh, det må jeg undskylde, og det fik jeg ellers at vide. Jeg fik at vide, at den var på 1878. Så det beklager jeg meget. Det de gør, så finder de bare på, når de bliver opdaget og bliver taget i det, de lyver. For eksempel, de påstår deres messing lysestager på 1700-1800-tallet. Og de bliver så taget i det sted. Jamen så har de bare en anden historie. Har de en anden løgnehistorie, de fortæller folk, at det er noget, de fik at vide, så de selv så påstår det, så de selv blev snydt. Så er der nogen, der har snydt dem, fordi de har givet en masse penge for dem, og så de faktisk næsten solgt dem til mig, uden at faktisk tabe penge på det der. Så faktisk vil de godt have tingene tilbage igen, gratis,
eller et eller andet, sådan at jeg skal betale dem nogle ekstra penge eller andet. De er rigtig dygtige til at snyde folk. Nej, det er dem, der går og sælger antikviteter, brugte ting. De fylder bare med folk med en mulig løgnhistorie. For at fortælle dem, at det er sådan noget sjældent engelsk sølvplæt. Et eller andet værdiløst engelsk sølvplætfad. Det sælger til 4 flere kroner og sådan. Men den her er færdig også. Men der ligger jo, det er det, en masse, jeg kan ikke komme til. Fordi der ligger ting oven på tingene altid, på som her. Hvor skal jeg lægge det hen? Så det er nemmere bare at smide. Du må lige lægge det her. Du skal ikke lægge her. Så, og den her er sådan set færdig. Og den der lille, der skal selvfølgelig ikke ligge herop. Så man lader os få den noget af det. Det der står tre kasser i hjørnet her også. Der er noget i. Det kunne komme op på den der rullevogn. Så de her kasser, der ikke er noget i her, de er reserveret til køkkenting. Så der er lidt her i. Prøv at se her, der er simpelthen 4. Super godt. Der er 4 tomme. Det har jeg haft med vilje. Jeg har gemt nogle til resten af køkkengræsset. Så lad dem være her i. Lad dem være her. Det er så tomme kasser der. Det er de gode, det er tomme kasser, der er gode og solide. Som ikke er ødelagt. Jeg har taget fra, som de her, du ser. Mange af kasserne er ødelagt. Det er de bedste af kasserne, jeg lige tager fra til køkkengrej. Som ikke er mast og sådan. Så har vi den her. Nej, der er så dem, som er trykket sådan lidt. Dem må jeg så lægge her. Der er så 7 tomme her også. Og de her er mega tunge. Det er dem, jeg lige vil kigge igennem igen. Der er bøger og alle mulige tunge ting i. Alt det her skal også ned i et eller andet. Også tøj sådan noget. Og alt det her skal altså også, det fylder altså meget mere. Jeg har smidt alle mine bøger, jeg har smidt ud. Jeg har beholdt dem her, som jeg har fået min gamle mor engang. Troels Kløvedag, jeg fik den her geografi. Bog og historisk atlas. Tror jeg har fået den her, har jeg fået min gamle mor, tror jeg. Jeg er ikke sikker på, at jeg har fået den her salatbog. Så den her får jeg ikke brugt den nemme og lægge. Jeg tror, jeg må smide den ud. Det er sådan en Anders Sand ting. En Anders Sand samlemark får jeg ikke bruge for sådan en også. Lad os smide de 2 ting ud her. Få dem ud. Det kan godt være, at jeg har fået den salatbog af min kammerat. Men den her, nu skruer jeg den altså ud. Jeg har smidt alle mine kogbøger herude. Jeg skal ikke huske, hvad jeg skulle. Jo, skal jeg noget drikke også? Nej, der er en stak her. Der er en stak kasser. De kan komme op på den der rullehalløj. Så man ikke nu. Så må ligge og gøre det videre en anden dag. Så det er sådan set tomme kasser. Det er så godt rykke dem her ind til væggen, også tomme kasser der.
Den er tom. Det her, det er noget, der står der, fordi jeg ikke ved ellers, hvor det står. Den der, jeg skal bruge den, og vi vil lige sætte den her på plads her. Nej, den står... Jeg ved ikke, om den står der. Kom her, jeg tror, jeg skal have en boksen på den. Lige at gælde op på sådan her. Jeg skal have nogle flere af de her, den størrelse her. Dem som hedder, ja, de hedder Classic 45, står der Classic 45. De er lige nummer større, de er bedre, men de bliver for tunge. De er bedre til at stable op i højden, for eksempel 6 i højden. Så de her, de 4 i højden, det er fordi, når de kommer op 6 i højden, så begynder de sådan at vakle, fordi de er sådan tynde. Nå, kan du se nu, man leger sådan et lagerlokal på 6 kvadratmeter, hver rum på 5-6 kvadratmeter, så skal man jo stable. Man skal stable helt op, der er 2 meter, man kan jo ikke stable det her op i 2 meters højde. Så nogle små nogle. Nej, nice, man leger sådan et lagerrum, sådan et lagerhotelrum. For eksempel nu det her værelse er, det er så 8,5. Så sådan 6 kvadratmeter, det er sådan, altså min idé er, at jeg ikke har flere ting, end det kan stå sådan bag døren her. Stablet op fra gulv til loft. Det svarer jo til sådan en nogenlunde. Hvis man leger sådan et lille lagerrum til 1200 måneder på 5-6 kvadratmeter sådan. Men der skal leje sådan et lagerrum, der skal også lige være plads til, der kan stå sådan en. Der skal også ligge sådan en boksmadras. Fordi hvis jeg bliver hjemløs, skal der være sådan en nødstilfælde, jeg lige kan gå ind. Sådan et lagerrum på 5 kvadratmeter, jeg kan lige gå ind med tøj på. Og lige tage den der dør ned. Så jeg kan ligge sådan her. Så kan jeg ligge og lade som om jeg læser og sådan noget. Og så om vinteren jeg lige går ind og trække døren ned og tænde en LED-lamp, så kan jeg ligge med et eller andet. Så ligger jeg og sover sådan her med et vækkeur. Sover lige tre, og så står nogen der banker på døren, hvorfor jeg er så lang tid. Og så er det fordi jeg ligger og læser. Så vil jeg så sige, at jeg ligger og læser eller sådan. Ej, så får jeg lige sove et par timer, fordi det der, man har adgang til sit lærerrum fra 6-7 om morgenen til 10 i aften og sådan. Så kan man lige gå forbi der, og der er sikkert også, måske også kaffeautomat. Så kan man gå forbi der og lige få varme og lige få sove 2-3 timer. Og så kan man lige overleve på den måde. Så når jeg skal have sådan et lagerrum en gang måske, så skal der være plads til sådan en seng. Så set tingene skal være, så de ting jeg har skal sådan set være, skal kunne stå ved siden af sådan en seng. Der kan godt stå ting oven på sengen, men det skal være sådan nogle ting man kan flytte. Det skal være nogle lette ting og sådan noget.